Okay, første spørgsmål, det er, hvad hæfter jeg ved i denne fortælling? Ja, jeg hæfter mig ved, at vi kan se, at Sara har oplevet, at hendes egen unge blev bidt en gang før. Og måske virker lidt mere følelsesmæssigt i det. Hun ønsker ikke så meget at løse det, vil hun også sige, at det dog måske i sig selv. Og så hæfter jeg mig mere i, at Winnie og specielt Mohammed prøver at komme med de her løsninger omkring børnene. Ved at var det Winnie, der sagde, at de havde lavet en sproganalyse. Ja, hun siger, det er hende, der er lidt bagud. Ja, hvor Mohammed jo vil kigge mere omkring barnet. Og der kan man så se, at der er måske grunden til, at Mille hun bider, kvæg at hun er lidt bagud og ikke er så god til at slå sproget. Ja, og så går han meget efter at finde en løsning på problemet. Og ikke... Han er ret meget løsningsorienteret. Ja, virkelig. I sin... Han prøver også at sætte dem sammen, de børn, der har nogle udfordringer. På en måde, så de ikke bliver ekskluderet, men man sørger for, at alle børnene laver det samme, men holder særligt øje med de 3 børn. Ja, så de ligesom føler, at de passer ind der, hvor de er. Ja. Hvad er spørgsmålet? Yep. Okay, og så spørgsmål 2, det er der nogle af pædagogernes perspektiver, som I Identificerer og sådan noget. Det kan jeg ikke sige. Identificerer jeg med? Det er ord. Og hvorfor? Vi vil jo alle sammen sige rimelig meget Mohammed. Ja. Fordi han er meget det her med, at han kigger meget bredt på tingene og prøver så derefter at gå ned I dybden? Ja, i dybden med det. Han kigger mere på barnet som helhed. Både udviklingen, men også som helhed. Altså det der med, hvad er det for nogle miljøer? Hvorfor skaber de miljøer? Det synes vi er en fed evne. Mm. Derfor har vi valgt Mohammed. Ja. Yes, og spørgsmål 3, det er der noget, som I forholder jer kritisk overfor? Og hvorfor? Ja, igen, Sara. Fordi hun virker til at være meget påvirket af det. Kvæg hun selv har haft et barn, der er blevet bidt. Så hun ser ikke så pædagogisk på det? Nej, men måske mere hiver det personligt frem, og ikke det pædagogiske arbejde. Mm. Ja. Ja. Okay, og spørgsmål 4. Hvad ville I selv have gjort i en tilsvarende situation? Hvilke erfaringer, eventuelt fra pædagogisk praksis, baserer I det på? Okay. Jeg har nok gjort lidt med det der, ligesom Mohammed, og kigget bredt på det, og så prøvet at gå i dybden med det bagefter. Og så har jeg heller ikke, ligesom de andre, som jeg talte om, det der med at fortælle det til forældrene. Altså, sådan så det er, at de får et negativt billede af. I hvert fald ikke sætte navn på, hvem der har bidt unge, men sige det til forældrene, at vi har haft den her situation, og dit barn blev bidt, men vi er ved at arbejde, vi har styr på situationen. Og de tager hånd om det. Ja. Og prøver at finde en løsning på det. Ja, jeg tror, jeg vil gå i dybden med det der med at finde ud af, hvad er problemet, og hvordan finder vi en løsning på det, og er der måske en grund til, at problemet opstår. Og så sikrer man ligesom også forældrene, at der er taget hånd om tingene, og at vi rent faktisk tager det seriøst, ikke? Ja. Og så følge op på forældrene med måske en skriftlig besked, at vi havde den her situation. Vi prøver at arbejde på det, vi kan se, hun er bagud i det og det. Hun går op på første salen, eller på anden sal.